Scandinavië wordt vaak gezien als het paradijs. Daar is emancipatie, natuurschoon, welvaart en ruimte. Mijn vader en moeder ruilden Denemarken in voor Nederland toen ik 1 jaar was. Inmiddels vertoont het paradijs scheuren. Ik keer terug naar het hoge noorden. Mijn vaderland Denemarken prijkt al jaren bovenaan op nummer 1 van de wereldwijde geluksindex. En dat snap ik wel. Want ook ik dank gelukkige jeugdherinneringen aan lange zomers bij mijn oma in Kopenhagen. Alles lijkt te kloppen in Denemarken. Het is er schoon, er heerst gelijkheid en welvaart zoals nergens anders. En ze maken ook nog eens mooie films en televisieseries. Så sidder de 100 dagen, og så kommer lederen af den frie verden på besøg. Maar is het niet te mooi om waar te zijn? Is het echt wel zo hyggelig hier in Denemarken? Om de Denen echt te begrijpen, moet je de wet van Jante kennen. Want iedere Deen groeit daarmee op. Meestal zonder hem letterlijk uit het hoofd te kennen overigens. Die wet van Jante komt uit een vooroorlogse roman van een bekende Deense schrijver, waarin de kleinburgerlijkheid van een dorpsgemeenschap op de korrel wordt genomen. In het boek heet het dorp Jante, maar in het echt heet het Nykøbing. Hier is hij, denk ik. Hej, må jeg lige spørge om noget? Om jeg lige må spørge om noget? Ja. Jeg leder efter Janteloven-plakat. Det er lige hernede? Åh, okay. Og betyder Janteloven noget for dig? Ja, jeg er født her også. Du er født her? Ja. Hvad synes du om de regler? Jamen, det skal være nok være god nok. Den er god nok. Ja. Hvad synes du er god? Du kan jeg huske dem alle sammen. Du skal ikke tro, du betyder noget. Ja, nej. Du må hellere tage mig Karl med også. Ja. Jeg er professor heroppe. Nå, jeg snakker med professoren. Ja, det er professor. Ja. Men jeg har hørt, der er lige en stor plakat her om hjørnet. Med de 10 regler. Ja, men det er sådan. Ja. Men den kører I ikke efter. Nej. Og hvad så med den der regel? Du skal ikke tro, du betyder noget, eller du... Ja, men den tror jeg alle danskere har. Man kender nogen, hvis der er en, der har en næse godt op, så skal han nok få en næ igen. Ja. Vi danskere, vi er nok bedre end hollænder mundvig. Det har vi vel. Jeg ved godt, vi er i en forening, men alligevel. Okay, jamen den tager vi med. Hej. Iedere Deen kent de wet van Jante. Ook ik als buitenlandse Deense ben ermee opgegroeid. Ik heb me altijd afgevraagd hoe een volk dat met zo'n wet leeft zo gelukkig kan zijn. Hier is hij. Her blev digteren Axel Sentemose født 19 marts 1899. Het lijken wel een soort 10 geboden tegen grootheidswaan. Je moet niet denken dat je wat bent. Je moet niet denken dat je evenveel bent als wij. Je moet niet denken dat je slimmer bent dan wij. Je moet niet je inbeelden dat je beter bent dan wij. Je moet niet denken dat je meer weet dan wij. Je moet niet denken dat je meer bent dan wij. Je moet niet denken dat je deugt. Je moet niet om ons lachen. Je moet niet denken dat iemand om je geeft. En je moet niet denken dat je ons wat kunt leren. Het komt erop neer dat je als individu niets voorstelt. Het gaat immers om de gemeenschap. Maar als ik dat zo lees, denk ik, hoe heeft een volk dat direct van de vikingen afstamt zich zo aan banden laten leggen? Hej. Hej. Må jeg spørge om noget? Ja. Kender I til Janteloven? Lidt? Ja. Ja. Kan du alle regler? Nej. Er der noget sandhed til Janteloven? Jeg kan ikke huske den, nej. Ja. Jamen, jeg kan nu godt lide, du skal ikke tro, at du er noget bedre end andre. Altså, jeg vil sige det er rigtig nok det der med bedre end folk og sådan noget. Altså, det er dumt at tro, man er bedre end andre. Men det er måske Alle også færre, jo. typisk dansk at være sådan lidt beskeden. Vi tror, ja. Så der er noget godt ved Janteloven. Nogle gode tanker. Ja, nogle af dem. Ja. Nogle af dem, Nogle vil jeg af sige. dem, men ikke alle dem. Nej. Tak. Ha' en god dag. Ja, tak. Jeg lige måde. Hej.
Vroeger was mijn Deense oma altijd opgelucht als de rapporten van mij en mijn zusje exact hetzelfde waren. En dat er niet één beter was dan de ander. Iedereen moest koste wat kost gelijk zijn. Er bestaat in het Deens ook geen beleefde aanspreekvorm. Iedereen, tot de premier aan toe, wordt aangesproken met jij en met zijn of haar voornaam. Want je moet niet denken dat je wat bent. De wet van Jante is diep geworteld in de Deense samenleving. Maar sommigen vinden dat die opgelegde bescheidenheid veel te ver gaat. Zij pleiten voor een hernieuwde trots op Denemarken. En die trots schuilt in een herwaardering van hun vikingroots. En mijn vikingroots dus ook. Men det vi faktisk har gjort nu her, Stine, det er jo faktisk, at vi har sejlet herfra, som er Danmarks næstældste by og en af de Nordens største og mest uindtagelige vikingefæstninger. Jeg har været her før. Du har været her før? Jeg har været her på sommerlejr. Jeg har taget nogle billeder med. Ja. Mine forældre synes, det var tid til noget fordanskning. Så du blev sendt til Samsø? Ja, jeg blev sendt til Samsø. Fantastisk. Ja, det er min søster, men det er mig. Det var ikke lige min allerbedste uge. Nå, det var det ikke. Nej, jeg skulle lave ting med knive, vi skulle lære, vi skulle lære survival. Det må være lige her. 500 meter den vej. Ja. Ja, det er her, du har været i din barndom. Så hvorfor sendte de mig til Samsø? Tror I? Jamen altså, man kan jo sige, at Samsø er netop et rigtig, rigtig godt sted, hvis man skal have sådan en forståelse af, hvad det vil sige at være dansk i dag. Og det er jo netop fordi, at Samsø har været centrummet for et af de første sådan, statsdannelser her i Danmark. Og så med tiden, herinde bagved, der er det så, at den meget berømte vikingefæstning Aros, den opstår. Og derfor så er det enormt vigtigt, at vi som en lille nation bliver bevidste om, hvad vi er lavet af, og hvor vi kommer fra. Når vi sender vores unge mennesker herfra ud i verden for at arbejde, så møder de andre kulturer, de kommer til at møde kinesiske og amerikanske unge mennesker. Og de her er fuldt ud klar over, hvad de er lavet af, og hvad deres nation er lavet af. Mm-hmm. Derfor er det vigtigt, at vi også i global kontekst væbner vores... Og er lidt stolt måske, er det? Og finder en eller anden form for stolthed frem, fordi den her stolthed, det er nok noget af det, som danskerne har allersværest ved at rumme. Og det er noget af det, der trækker langt tilbage i vores historie, tilbage til 1864, hvor vi havde en lang række krige mod Tyskland, som vi ender med at tabe, og derved også taber en stor mængde land. Der ændrer vores selvforståelse simpelthen fra at have været en stor europæisk militærmagt til at blive den her lilleput-nation, som vender sig meget indad, og som definerer sig selv ud fra den her uskyldige lille enklave, hvor det mere er lykke og velvære, der er målet, frem for magt og storhed. Ja. Men det er også derfor, at vi gør meget ud af at komme ud i Sea Rangers og opleve noget af det, som vi er lavet af, altså havet, og opleve bølgerne og saltvandet i ansigtet. Altså, det er der, vi kan føle os som vikinger igen, ikke? Så vi må hellere ud og fange vores aftensmad. Ja. Ej, hvor ser du godt ud. Jeg er helt særlig. Jeg føler, at den viking, den sidder sådan helt... Ja, men den er også, det er... There's a viking dying to go. Men så er det simpelthen det bedste, du kan gøre nu. Det er simpelthen, og det er ikke særlig elegant, men det er simpelthen, at vi lægger os ned på maven, og så begynder vi simpelthen at skubbe os her ud over tanget og ud over stenene. Indtil vi lige kommer ud og får lidt dybde på os. Og så er du kan. Juhu! Sådan.
Vikingvoorouders of geen vikingvoorouders, net als 30 jaar geleden heb ik nog steeds geen aanleg voor het outdoorleven. Jeg fik sgu en. Hvad? Jeg har simpelthen fanget en, Stine. Må jeg se? Hvad? Det er lige præcis det, de gør. De går helt herinde på det lave. Du kommer ind til dig. Juhu! Der har vi simpelthen et af havets små delikatesser. Det er simpelthen multen. Det er en af dem, vi er allergladest for at fange her i Danmark. Så skal vi bare pakke den op i grillen. Nemlig. Juhu! Vi skal faktisk lige til at tænde op i bålet. Så hvis du holder den her herovre, og den i den anden hånd, og så skal du prøve, så skal du have ildstålet helt ind i. Yes, bedre. Ja, der var den. Det er netop, at det her det er de få steder i Danmark, hvor at vi rent faktisk kan finde det her, som man synger om i vores nationalsang. At bøgen, den spejler sig i toppen af bølgen blå. Det er faktisk... Det er nede i nationalsang. Det synger vi i vores nationalsang. Der er som et yndigt land står med brede bøge, nær salten Østerstrand, nær salten Østerstrand. Det bugter sig i Bakkedal, det hedder gamle Danmark. Og det er Freja sal, og det er Freja sal. Og så kommer... Og gamle Danmark skal bestå, så længe bøgen spejler sin top i bølgen blå. Sin top i bølgen blå. Det var simpelthen godt. Ej, var det ikke? Jeg er lige ved at græde. Men det er det handler om, altså hvor gamle Danmark skal bestå, så længe bøgen spejler sin top i bølgen blå. Ja. Altså det er simpelthen kernen danskhed. Nu er den national identitet, når jeg tænker på flaget og ja, hvad har man ellers? Sange, blond hår, blå øjne. Det bliver ret politiseret. Ja, det er jo netop også det, der er en af vores hovedargumenter i Aarhus Sea Rangers. Det er netop, at meget af det, som vi i dag opfatter som den danske kulturarv, er netop røget ind i den her politiske dialog, hvor den så enten bliver demoniseret eller fuldstændig kanoniseret i den anden ende. Og der er det, at vi synes, at man skal tage en helt ny front og så sige, at det at være dansk, det er noget, vi kan læse i vores historie. Og vores historie fortæller os om og om igen, at det er via havet, at vi både forbinder vores land med hinanden, fordi vi er et ørige, men det er også via havet, at vi går ud og møder verden. Der er så meget andet at tage i den danske kulturhistorie, som rummer stolthed og store eventyr og togter rundt omkring i hele verden. Og det ser vi jo altså allerede i vikingetiden, hvor Leif den Lykkelige i virkeligheden sejler ud og opdager Amerika. I dag der er der jo ikke særlig mange, der anerkender, at det i virkeligheden er vikingerne, der opdagede det her store land mod vest. Nationalisme is iets besmets in Denemarken. Want hoewel je overal de Deense vlag ziet wapperen, is het helemaal niet Deens om jezelf op de borst te kloppen. De Sea Rangers zijn dan ook ondanks al hun goede bedoelingen onlangs failliet gegaan. Dat wil trouwens niet zeggen dat hun Viking Roots verhaal niet succesvol kan zijn. De grootste spermabank ter wereld is Deens en zit hier in Aarhus. En ze adverteren met hun superieure vikingzaad. Veel Deense studenten hier in Aarhus verdienen met hun zaad anoniem een centje bij en krijgen overal ter wereld baby's. Borgenbaby's worden ze genoemd. Hej. Als ik alle krantenkoppen bij elkaar zie, krijgt het ineens iets merkwaardig racistisch. Deens zaad verovert Europa. Vrouwen kiezen voor Deens DNA. En het lijkt ook helemaal niet volgens de wet van Jante.
Velkommen til. Stine, tak. Skulle vi rundt og kigge? Ja, tak. Ja. Hvad vil du se? Ja, jeg vil se det hele. Du vil se det Jeg vil se det hele. Du må gerne se ind i donorkabinerne her. Det er jo her leverancerne finder sted. Okay. Og så der er en instruktionsvejledning, og der er nogle pornografiske magasiner, man kan se tv, og man kan høre musik, hvis man vil det. Ja, det er jo så noget radiovis, det er jo ikke ret inspirerende, men... Okay. Og er det er alt sammen heteroseksuelle? Altså, vi forsøger at holde en lidt, hvad skal vi sige, neutral linje i de præstationer, men det kan være lidt svært, når man skal kontrollere. Og man får en lille boks med? Ja, man selvbetjener sig faktisk herovre på siden, der har man de her bæger og bakker, som donorerne hurtigt lærer at bruge, og så skriver man sit personnummer herpå, inden man afleverer. Det startede på en lidt mærkelig måde. Det startede faktisk med en drøm, som en af vores donorer har prøvet at visualisere her for over 30 år siden. Jeg var student på det tidspunkt og læste på Handelshøjskolen. Så vågnede jeg op en nat og havde haft en drøm om frosne sædceller. Og jeg vidste godt, at det var en lidt skør drøm, og det var nok derfor, jeg ikke kunne glemme den der. Og så lavede jeg i en 3-årig periode selvstudie, kan man sige, om sæd, og læste og skrev op. Og havde selvfølgelig fået en idé om at lave den her sædbank, og masturberede og frøs sæd ned, og køleskabet var fuld af sæd. Og Du prøvede selv? Ja, det gjorde jeg, og jeg havde et lille mikroskop, som jeg havde fået i konfirmationsgave, som kunne forstørre 100, 200, 300 gange. Og der kunne jeg jo se de små fyre, og op på hospitalets apotek og bede dem om at fremstille medier, som kunne bruges, så jeg kunne forbedre min fryseteknik til det perfektionistiske. Helt alene i dit eget hjem? Ja, indtil køleskabet var fuldt, så havde jeg også noget i mine forældres køleskab, og de troede, jeg var tosset, og det var jeg jo noget også med. Nu viser jeg lige, jeg suger lige dampene væk herfra, for ellers så kan vi ikke se ned. Men så om lidt, så vil det åbne op. Hvor mange spermatoid er der her? Altså, der er omkring 30-40.000 sædportioner her. Okay. Krios også blev kritiseret, at det er en maskulin fantasi med at sprede det der ficking genes over verden. Nej, det mener jeg ikke, at vi er blevet kritiseret for. Tværtimod er man jo egentlig meget glad for at få adgang til sæden, fordi problemet er rundt i hele verden, at man har ikke rigtig sådan nogle sædbanker. Man har nogle meget, det er ikke rigtig organiseret, det er lidt småt, altså noget, man har med lidt venstrehåndsarbejde på nogle gynækologiske afdelinger. Og hvad er der galt med mælkemanden? Ikke spor, og mælkemanden har et stort socialt ansvar, og postbuddet går det ikke så godt lige for tiden, men... Hvor mange børn bliver født hver dag fra Krios? Det er nok et sted omkring 10 stykker. 10 stykker? 10-15 stykker. Hver dag? Ja. 10-15 stykker hver dag? Ja. Det er jo en vikinginvasion. Det kan man godt sige, det er en moderne vikinginvasion, men måske lidt mere høfligt den her gang, og ikke så voldsom. Ja. Du må være meget stolt på alt det, du har skabt her. Det er jeg også. Og måske også tjent en masse penge. Jo, det går udmærket. Du siger en masse gange, vi er altruistiske, vi hjælper, men kan man ikke bare sige, vi har et fantastisk produkt, og jeg er også blevet rig ud af det, og kom og køb. Og her er det bedste. Det kan man godt ude i den store verden, men ikke i Danmark. Det skal man nok holde lidt lav profil med. Hvorfor det? Jamen, det er ikke velset at prale, hvis det går godt. Så kommer der nogen, som synes, at så skal man... Janteloven? Ja, det er janteloven. Så skal man lidt ned med nakken igen. Så går det for godt. Hvad synes du om janteloven? Hvad synes du om det? Den er forfærdelig. Ja? Den er forfærdelig. De
eigenaar van Kriel Spermabank durft ons pas als de camera uitstaat schoorvoetend te bekennen dat hij een groot, glanzend zeiljacht heeft overgehouden aan zijn Deense zaadbank. Het grappige is dat volgens de wet van Janten je blijkbaar wel je zaad de hele wereld over kan sturen, zolang je maar niet laat zien dat je daarmee succesvol bent. Iemand vertelde mij dat teamsporten als roeien en handbal in Denemarken heel populair zijn. Want dat is de enige manier om als Deen blij te zijn dat je wint. Uitblinken doe je als groep in Denemarken. Als eenling hou je je gedijst. In haar recente koloniale verleden heeft Denemarken met haar gelijkheidsideaal ook wel flink de plank misgeslagen. Want die gelijkheid betekende in de praktijk vaak een opgelegde verdeenzing voor de Groenlanders. En nog niet zo lang geleden kwam er een tragische affaire aan het licht. Toen Helene Thyssen net zo oud was als haar kleinkinderen nu, werd ze weggehaald bij haar ouders om samen met 21 andere Groenlandse kinderen in een geheim overheidsexperiment een verdeenzing te ondergaan. Det er der, hvor jeg er født i Nuuk. Og den var ikke så stor dengang. Og det er så fjellene derop til, at der stadig er det hus. Så blev børnehjemmet bygget heroppe bagved. 51, og så var du 6 år. Da han døde. 6, da han døde, ja. Og så i 7. juni, der var jeg blevet 7. Hvordan blev du egentlig valgt? Hvorfor blev du? De valgte, de skulle finde børn, der var intelligente. Fordi at vi skulle hurtigt lære dansk på et halvt år. Og så spurgte de fremmede mennesker, spurgte min mor, hvem er dygtigst af dine børn? Og så sagde hun, det var mig. Helene. Fordi at jeg var begyndt at snakke nogle få danske ord. Jeg havde forklaret noget om, at det er en stor chance for din datter. Hun vil komme ned og lære dansk, og hun vil blive dygtig til dansk, og hun får chance for en god fremtid. Så de synes hun skulle sige ja. Men hun sagde nej de første 2 gange, ikke? Og så nikkede hun så. Ja, så hun havde måske, det var ikke lige et frit valg. Det havde hun ikke, og hun havde lige mistet sin mand, så hun var jo langt nede, ikke? Ja. Så, ja. Ja. Og så sagde hun, jamen, de siger, at du skal til Danmark. Så sagde, hvad er Danmark? Og så sagde hun, det er et land meget langt borte. Men du skal ikke være ked af det, fordi der er ligesom et paradis. Der er blomster, og der er træer. Og så tænkte jeg, nå, jamen så skulle jeg ikke være ked af det. Og så skulle vi sejles ud med den lille robåd. Der var en mand, der rodede os. Der var 4-5 børn i en båd ad gangen, og så ud. Og så kom der et stort skib. Og det blev større og større. Og jeg kiggede ind og bare kiggede. Jeg kunne ikke løfte armene, jeg kunne ikke vinke til min mor. Jeg var så ked af det. Ja. Ja. Det kan du også tydeligt huske. Ja, det kan jeg. Ja. Og så blev hun mindre og mindre. Til sidst var hun kun en lille prik, og det store skib blev større og større. Og så var der andre børn ombord. Vi var 6 fra Nuuk. Og vi havde alle sammen vores mor. Ja. Meget hjemme. Ja. Ja, og vi græd jo meget. Ja. Ja. Hver aften, når der en, der græd, så græd en anden, og så lå vi alle sammen og græd. Ja, det var hårdt. Ja, det må have været utroligt. Jamen, man kan ikke forestille sig, at den fordanskende proces, det var med at lære dansk, og hvad var der ellers med til at blive en dansker? Vi skulle snakke dansk, og det gjorde vi fra første dag. Altså, vi gjorde det ikke, vi kunne jo ikke. Så sang vi for eksempel en dansk sang, der hedder, og vi trækker skuffen ud, og vi skubber skuffen ind, mens røgen stiger op, og sådan her. Og så lærte vi danske ord og dansk gennem meget sang. Danske børnesange. Vi skulle sidde sådan her, hænderne her på bordet, inden de sagde værsgo, og inden vi kunne begynde at spise, så skulle vi have hænderne op. Vi skulle ikke sidde der og pille. Og så når man var færdig med at spise... Ja, retryggen. Jamen, den har jeg også hørt tit. Og så når man er færdig med at spise, tak for mad, må jeg rejse mig fra bordet? Ja. Og jeg står der. Vi var jo kun 16, der kom på børnehjemmet. De 6 børn blev adopteret i Danmark. Hvor langt havde du så været væk? 1,5 år. 1,5 år. Men i hvert fald, da vi kom til Nuuk, så var der en masse mennesker på kajen, og der stod min mor og store søster og lillebror. Og jeg løb ned til min mor og krammede hende. Og så fortalte jeg bare en hel masse alt det, jeg oplevede i Danmark.
Nu kiggede jeg op på hende, og hun svarede mig ikke. Og jeg tænkte, hvorfor svarer hun mig ikke? Og så sagde hun en hel masse til mig, og jeg kunne ikke forstå hende. Havde du... Og så fik jeg et hul i maven, så jeg tænkte, vi kan ikke snakke sammen mere. Jeg kan ikke snakke med min mor, hun kan ikke snakke med mig. Hun snakker grønlandsk, jeg snakker dansk. Men vi havde glemt grønlandsk. Alle sammen havde glemt For I grønlandsk. snakkede også dansk sammen? Ja. Vi kom jo ikke engang sammen, fordi mens jeg lige havde stået og fået chokket over, at jeg ikke kunne snakke med min mor, så blev jeg prikket på skulderen. Kom, du skal over til bussen. Du skal over til bussen. Nu skal du jo på børnehjem. Du skal bo på Dansk Røde Kors børnehjem. Og du troede måske, du skulle hjem? Jeg troede, jeg skulle hjem til ja. min mor. Og hvor langt blev du der? 8 år. 8 år, det er lang tid. Jamen, jeg følte aldrig, at jeg kom hjem igen i familien. Jeg blev ikke accepteret, fordi jeg var dansker. Jeg var blevet dansker. De var genert for mig. De var genert for dig? Ja, fordi jeg snakkede dansk. De har stjålet mig fra min familie, føler jeg. Og fra min identitet, fra mit sprog, mit land, det hele. Ja. Ja. Det med at blive dansker, at det også er sådan, man skal kunne noget, man skal vide, hvad janteloven er. En dansker ved, hvad... Ja, men den synes jeg, den blev vi bare opdraget med. Mm-hmm. Den kom bare sådan naturligt ind i opdragelsen. Jeg har aldrig tænkt på, at det var janteloven, før jeg blev voksen. Men det på en måde, det er sådan en ironi, at danskerne som kolonimagt, så fortæller små grønlandske børn, man skal ikke tro, man er bedre, man skal ikke tro... Den fik vi at vide hele tiden. Ja, hele tiden. Selvom kolonimagten... Den fik I at høre hele tiden. Det gjorde vi. Og så er du grønlænder, og så er du børnehjemsbarn, så du skal ikke tro, du er noget. Så vi var bare trykket ned. Både og så skulle vi frem. Altså, vi skulle både vises, og så passe på, at vi ikke kom op. Det er lidt indviklet. Ja, det var det. Ja. Helene is nog altijd bevriend met 2 van haar lotgenoten. Het is nog maar 10 jaar geleden dat zij officieel bevestigd kregen wat ze altijd al vermoedden. Namelijk dat zij deel uitmaakten van het verdenigingsexperiment van de overheid. Ze wachten nog altijd op excuses. Ik vraag me af hoe het kan dat een schandaal van deze omvang zo lang verborgen heeft kunnen blijven in Denemarken. In 2010 werd Helene's verhaal pas bij het Deens publiek bekend door de indrukwekkende bioscoopfilm Het Experiment. De Denen zijn er niet goed in om conflicten publiekelijk te bespreken, lijkt het. Maar ze maken er wel prachtige films over, die succesvol zijn over de hele wereld. Hoe kan het dat hier films vandaan komen als Thomas Winterbergs Vesten over incest, of de recente succesvolle film Jakten over pedofilie? Ik heb een ontmoeting met de scenario-schrijver van Jakten en de televisieserie Barn. Hej. Ja, jeg har en aftale med Tobias Lindholm. Jo, tak. Hej, ved I, hvor Tobias Lindholm er? Hvor hans... Er det ikke der? Jo. Lige her? Jo. Ja. Hej. Hej. Kom ind. Tak. Hej. Hej. Stine. Tobias. Hej. Hej. Godt at møde dig. I lige måde. Velkommen. Ja, det er dit kontor her. Det er her, jeg sidder. Det er her, hvor alle de store idéer Eller bitte små. Bitte små. Idéer begynder. Hvad har du brug for at skrive dine film? Kaffe. Så kører det. Bare en masse af kaffe. Masser af kaffe og tid. Ja. Jeg har bøger og rom, ikke? Og rom har vi, fordi hver gang, når vi klipper en film, så den sidste uge, hvor vi lukker en film, der sidder klipperen Adam Nielsen, som jeg arbejder med hver gang, og René, min producer, og jeg, vi sidder i klipperummet hele tiden. Og så hver aften deler vi en flaske rom og klipper filmen de sidste ting igen, ser den igen og igen og igen. Og når vi har drukket en flaske rom, så går vi hjem den aften, så mødes vi igen dagen efter og drikker en ny flaske rom. Så det kræver 7 flasker rom, hver gang vi skal lukke en film, ikke?
Vi er jo totalt ædru i 2 år, mens vi laver filmen, ikke? Altså den sidste uge, der er sådan en vis ærlighedsserum over at drikke sig fuld, ikke? Og så kan man fejre det lidt. Men altså, vi er jo på Nordisk Film, som jo er vel det ældste stadig fungerende filmstudie i verden. Og nu laver de alt muligt andet, også en film herude. Men her der sidder en Nordisk Filmproduktion. Der sidder alle producerne og line-producerne og alle de mennesker, der finansierer og laver alt det praktiske, alt det hårde arbejde på film i virkeligheden. Der er rigtig mange. Og det er så små kontorer, hvor der sidder forfattere. Der kan man se, de hedder Tro, Håb og Kærlighed. Selvfølgelig opkaldt efter den gamle Bille August-film, der hedder Tro, Håb og Kærlighed. Og instruktører eller forfattere, der får en hytte til det. Så kan man sidde i 1 år, eller 2, eller et halvt år, eller en måned, eller hvor meget man nu skal bruge den. Skrive sit manuskript færdigt, eller have et sted at holde møder med skuespillere og sådan noget, ikke? Så er der sådan en god tradition her med, at de film, både i distributionen og også de danske film, der er lavet herude, der skal have premiere, så hænger plakaterne her. Ja. Så når man kommer på arbejde hver morgen, så bliver man mindet om, at der skal sælges nogle billetter på et tidspunkt, ikke? Man skal ud og arbejde. Ja, præcis. Og så er det så studierne her. Behind the scenes. Ja. Nu har jeg teori, at de film også hjælper med at få nogle tabuer i det danske samfund op. Man kan næsten ikke se en film, eller der kommer en, der siger, at min far har lavet incest, eller han er en pædofil, eller det er sådan en hel masse, alt der har at gøre med følelser. At i film, der er en plads til at diskutere og snakke om sager, men måske ikke i... Men det tror jeg, fordi vi ikke gør det rigtigt til hverdag. Altså, når en dansk familie er samlet, så bliver der ikke rigtig snakket om noget vigtigt, eller noget ærligt. Det har sine områder, ikke? Ja. Vi sidder heroppe i mørket om vinteren og samles omkring ildstedet og varmen. Det kender du også selv. Fuldstændig. Så er det jo ikke sådan, at man konfronterer hinanden med, jeg synes sådan og sådan om dig, eller hvad synes du om mig? Det er mere sådan sydlandsk. Det har vi ikke her. Til gengæld tror jeg, at det så kommer frem. Ja, så har man en julefrokost, man drikker, og så pludselig... Så kommer det, eller man kan sætte sig ned og skrive en film om det, eller lave en film om det, så det er okay at kommentere på. Og det gør du. Blandt andet. Ja, blandt andet. Ja. Men kan man ikke sige, for eksempel, Jagten er en studie i janteloven, hvor man har et samfund, som, selvom de ved noget ikke er sandt, de bliver ved med at de holder sammen? Jo, det kan man godt sige, men det er samtidig også en tradition af heksejagte, som det var i hele Europa i middelalderen. Hvor man pludselig blev enige om, at fordi en kvinde havde 3 katte og en mærkelig næse, så var en hekser skulle brændes på bålet. Og så vokser den der historie, og det ville den jo kunne gøre. Jeg er ikke i tvivl om, at man også ville kunne lave jagten i USA eller alle mulige andre lande. Men når nu vi laver den i Danmark, så den måde, hvad kan man sige, løgnen spredes på, den måde smitten spredes i den lille by, der kan vi nok ikke undsige os, at i den mekanik er vi også præget af janteloven. Men det er ikke sådan, at man konstant går rundt med en bevidsthed om det. Jeg tror bare, det ligger, og hvis man så kigger på situationer, så kan man godt sætte sig ned og analysere det og tænke, gud, er det ikke påvirket af janteloven, den måde, vi har gjort sådan og sådan på, men man går ikke rundt, jeg går ikke rundt og er bevidst om. De film Jagten gaat over een Deens dorp vergelijkbaar met Jante of Nykøbing, waar een crashleider onterecht verdacht wordt van pedofilie en door het hele dorp wordt opgejaagd. Og værsgo, fru. Rigtig glædelig jul. Tak i lige måde, Fia. Tak. Dog, jeg skal have 2 koteletter. Vi har ikke nogen koteletter. Jeg måske jeg mener de der svinekoteletter. Du kan ikke få noget her. Jeg har ret til at købe ind her. Du skal gå nu. Smut med dig. Jeg vil gerne have 2 koteletter. Ligesom i Jagten, der går vi jo også ind og siger, at vi planter en løgn i et samfund, og hvad sker der så? Og det her vanvittigt civiliserede, hyggelige samfund, hvor alle kender alle, der skal jo ikke særlig meget til, før det hele er vendt om. Og i det ligger der jo klart en kommentar til det danske samfund. Det var meget vigtigt for os, at han var en meget smuk, atletisk mand. Fordi det ville udstille janteloven endnu mere. Jeg tror, at folk i den by hader ham lidt mere og lidt hurtigere. Fordi han rent faktisk er så smuk. Ikke? Havde han været Quasimodo, så havde man hurtigere kunne sige, at han er skyldig, og man havde kunne forstå, hvorfor man havde ham.
Men det er et ironisk udsagn, og hele jagten er jo sådan en stor ironisk ting, der handler om, vi ved fra starten af, det første kort, vi spiller, er, han er uskyldig. Det ved vi alle sammen. Mm-hmm. Og alligevel jagter vi ham, og alligevel begynder vi at gå ind. Og alligevel sniger der sig formodentlig en lille tvivl ind i publikum undervejs. Gud, har han gjort det? Og det i sig selv er jo ironisk, når vi hele tiden sidder tilbage og ved, at det har han ikke. Der kommer ikke nogen plot-ting, der ændrer alting. Jeg prøver konstant, når jeg skriver en scene, så beder jeg alle mulige folk, der har været i situationen, om at pille den fra hinanden og sige, det der kan ikke gå, det der kan ikke gå, det der kan ikke gå, indtil den består af elementer, som er hentet i virkeligheden. Så slipper jeg fra min egen fantasi. Og det er jo et stort, måske det er i virkeligheden det største ironiske, der er ved mig overhovedet, det er jo, at jeg er manuskriptforfatter, som per definition lever af at bruge sin fantasi. Men jeg hader fantasi. Hoe langer ik over die wetten van Jante nadenk, hoe interessanter ik ze eigenlijk vind. Het is een tweede natuur voor de Denen, waar ze het liefst van af lijken te willen. Misschien vertellen die wetten ons wel het tegenovergestelde van wat er letterlijk staat. Wanneer er namelijk voortdurend geroepen wordt dat je niet moet denken dat je iets voorstelt, ga je vanzelf denken dat je misschien wel degelijk iets voorstelt. Die ironie is volgens mij waar het eigenlijk om draait bij de wet van Jante. De bekendste filosoof van Denemarken, Søren Kierkegaard, zag juist in die ironie een mogelijkheid om jezelf te ontwikkelen. Hij schreef: zoals de wijsbegeerte begint bij de twijfel, zo begint een leven dat waardig is menselijk te worden genoemd met de ironie. Kierkegaard i Danmark er temmelig tuttenuttet. De er med... Der er for eksempel ansat en masse gartnere her. Ja, folk jogger her og tager sol. Kierkegaard kom meget herude. Han sagde, jeg går tur i de dødes have. Det var sådan et udflugtsmål herude. Jeg tror, jeg gav ham fred til at tænke og reflektere. Vi ved det jo ikke. Jeg har også hørt, at kvinder ligger topless og soler sig. Og det er der nogen, der er meget chokeret over. Men Assistens Kirkegård er et mangfoldigt sted. Og her står vi foran Kierkegaards gravsted. Ja. Og det er familiens gravsted. Se, så starter... Du kan se Søren Åby Kierkegaard. Det er ham. Ja. 1813 til 55. Jeg kan egentlig skrive så meget i det korte liv. Det gjorde han, ja. Han blev jo også meget kendt for hans... det han skrev om ironi. Det er rigtigt, ja. Han skrev faktisk sin disputats, det var en magisterkonferens, som han skrev i 1841, da han var i slutningen af 20'erne. Og den skrev han om begrebet ironi. Og jeg har læst den, og jeg må indrømme, at det er tungt stof. Nu kan du måske hjælpe mig med noget, en stilling fra hans... Hold op. Ligesom filosofien begynder med tvivl, så lades begynder et liv, der fortjener at kaldes menneskelig med ironi. Ja. Og hvordan opfatter han ironi? Jamen, han opfattede ironi, sådan som jeg har forstået det, som en bestemt måde at tænke på, præget af Sokrates og Platon, hvor man siger et, og så tager man den modsatte position, og så kører man frem og tilbage. Og jeg vil ikke sige, at det fører til nogen afklaring. Mm-hmm. Man er faktisk forvirret på et højere niveau bagefter. Ironi opfatter jeg som noget, der hører danskhed til. Så opfatter jeg danskernes ironi, inklusiv min egen, egentlig som en form for blufærdighed, en generthed, hvor vi gemmer os bag en humor, der gør, at vi sommetider siger det modsatte af, hvad vi mener. Hvis vi møder en, der er meget begavet, kan vi sige, du er ikke så tosset. Eller vi ser noget rigtig godt, og så siger vi, det er ikke så ringe endda. Vi udtrykker os ironisk, og vi gemmer os også bag ironi, bag en humor. Fordi man er genert? Ja, man er genert. Og hvor generer man sig? Jeg tror, man er genert over for at vise måske sit sande ansigt, og så lægger man nogle forskellige humoristiske ting ud. At Kierkegaards ironi er mere dyb. Altså, jeg tror, at Kierkegaard som menneske var meget kompleks. Var et menneske, der ikke havde det så nemt med sig selv, og som kæmpede hele livet med at forstå eksistensen. Ja. Ik ben verrast dat in het kleine half uur dat wij hier over Kierkegaard staan te praten, er zeker 5, 6 mensen van alle leeftijden langskomen om zijn graf te bezoeken.
I læst noget om hans værker? Ja, vi har læst nogle af hans værker mange år siden. Ja. Men jeg har hørt et foredrag for nylig. Meget spændende. Og jeg er på sådan en kirkegårdkursus. Ja? Ja. Synes jeg, at Kierkegaard er vigtig til at forstå danskhed? Jo, det mener jeg faktisk. Altså også det, både det med ironien og det her med at tænke på, hvorfor man eksisterer. Ikke? Altså, hvorfor er vi til? Det er meget dansk. Jeg ved ikke, om det også er hollandsk og i det hele taget. Hvorfor er det meget dansk? Ja, det gør vi bare. Det tror jeg, at alle mennesker gør. Det er da ikke specielt dansk. Alle mennesker? Jeg ved det ikke. Danskere gør i hvert fald meget. Vi kan godt virkelig lave grin med os selv. Ja, det er jo det, man skal. Og hvorfor er det godt at gøre sig grin af sig selv? Så man de andre gør det, så det kan hellere gøre grin af sig selv. Seriøst, det er også meget. Det er jo ikke på en eller anden måde en måde, man tænker over sig selv på. Så man ikke måske... Det er også en overlevelse. Men man kan også sige det, at man er for generet, eller man ikke tør at tage en konflikt. Eller selvfølgelig, det kan det også være. Ja. Den måde, vi laver sjov med hinanden, ægtefæller og kolleger, og vi skal bare ikke gøre det, hvis vi møder amerikanere. Fordi det er ikke alle amerikanere, der forstår det. Ikke alle forstår den danske ironi. Nej. I New Orleans gør de. I New Orleans gør de? Jeg bor min søn. Ja. Jeg ved ikke, om det er ham, der er udbredt den. Men ja, tak. Ja, velbekomme. Ja. Hej. De eerste en enige keer dat ik in Nederland als Deense werd aangesproken, was 7 jaar geleden. Ik moest toen in talkshows komen uitleggen hoe het nou zat met die Deense ironie. Denemarken was plotseling wereldnieuws door een aantal spotprenten over de profeet Mohammed in de krant de Jyllands-Posten. En daarvan zag men niet overal de humor in. Wereldwijd verloren bijna 100 mensen het leven bij rellen tegen Denemarken. En de Denen zelf konden het maar nauwelijks geloven dat het hun vlag was die overal ter wereld voor televisiecamera's werd verbrand. Op een druk plein midden in Kopenhagen ontmoet ik Omar Marzouk, een populaire Deense stand-up comedian van Egyptische afkomst. Og hvad synes du først, at du så dem først? Jeg synes, det her var faktisk den eneste, jeg ikke synes var sjovt. Jeg synes, de andre var... Der var en af dem, jeg synes, der var sjov. Der var den der med jomfruerne. Ja, den der synes jeg var sjov. Ja. Hvor var du på det tidspunkt? Hvad betød det for dig, den krise? Ja, det betød meget for mig. Jeg var en af de folk, som Jyllands-Posten ringede til, før de trykte tegninger og sagde, hvad tror du, der vil ske? Og jeg sagde, jeg tror, det vil skabe rigtig meget ballade. Jeg havde ikke forestillet mig, at det gik så meget amok, som det gjorde. Men jeg kan huske, at jeg snakkede med journalister og sagde, det tror jeg er en dum idé. Det kommer til at gå virkelig meget amok. Og grunden til, at jeg synes, men dengang synes jeg faktisk, at man skulle lovgive imod det. Men det gik op for, du kan ikke lovgive imod og skabe så meget ballade. You don't have the right to offend, sådan noget, eller? Jamen, det synes sådan tror jeg egentlig, jeg havde det før. Mm-hmm. Men i dag har jeg det sådan, you do have the right to offend. Men det, vi glemte herhjemme, synes jeg, det er, lige så meget som man har the right to offend, så har folk også the right to be offended. Altså til at føle sig krænket, så at sige. Men det fratager ikke folks ret til at sige, hvad de vil. Jeg vil lige lægge ud med at snakke om ironi. Fordi det tog mig 10 år at finde ud af, hvad dansk ironi går ud på. Hvad er dansk ironi? Jo, nu skal du høre. Jeg siger, du er dum, men jeg mener det ikke. Og derfor er det morsomt. Du synes jo ikke, jeg er dum, vel? Nej! Hvorfor siger du så? Det er det, der er det sjove, jo! Hvornår vil jeg så, du mener det? Det er det, du skal finde ud af nu! Okay. Er du rolig nu? Nej, nu er jeg sarkastisk! Okay, det går godt. Jeg synes, dansker var noget af det mest kiksede i verden. Og det var en helt speciel type af dansker, jeg synes, det var kikset. Det var sådan en fornuftdrevet type. Sådan, jeg har mit på det tørre. Jeg følger reglerne, det synes jeg også, du skal gøre. Typen, der ikke går for rødt, selvom der ikke er en bil 20 km omkreds. Typen, der kan sige, der findes ikke dårligt vejr. Kun dårlig påklædning.
hvor man tænker, det er fucking minus 20 grader udenfor. Mine tænder fryser. Er der typisk dansk humor? Skulle jeg måske spørge for. Ja, i Danmark er vi jo meget stolte af vores ironi og sarkasme og vores selvironi. Og det er også noget, jeg holder meget af selv. Jeg er begyndt at få mere og mere problemer med ironi. Med den måde, det bliver brugt på i dag af folk, der skal være sjove. Fordi at når du er ironisk, på den måde, som vi er det på i Danmark, så har du også sådan en afstand til alting. Altså, du siger ikke rigtig noget. Og du kan altid bare læne dig tilbage og sige, det var en joke. Det var bare for sjov. Hvad er dit problem? Og det synes jeg udvander humor. Og så bliver det... Overfladisk humor, eller ligegyldigt. Altså, ligegyldigt. Nogle gange har jeg også følt, at så snart dansk ironi rejser, at den ironi bliver misforstået. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Det er også fordi, du kan ikke forklare, du kan ikke sætte ord på, hvad dansk ironi er helt præcist. Fordi det også er noget kulturelt. Det er sådan en usagt kulturel ting, som man egentlig skal være opvokset med. For rigtig at forstå den. Yeah. Der, hvor vi kommer tættest på det, det er englænderne. Jeg tror også, Holland må have det. Min teori går lidt ud på, det er alle de store nationer, der har været store, mægtige nationer på et tidspunkt, men så er kollapset til at være små lande. At det er der, man ligesom bruger den der ironi. For at ligesom holde fast i den gamle storhed. Ikke? På det individuelle plan. Altså mig og dig, vi skal ikke tro, vi er noget. Men kollektivt, så synes jeg, at danskere har storhedsvanvid. Storhedsvanvid? Ja. Jamen, vi mener jo oprigtigt, at vi ligesom er du ved, en lille enklave i verden, som ikke behøver at forholde sig til resten af verden. Men til gengæld, noget af det, jeg elsker allermest ved herhjemme, det er, at vi har udvekslet den der sociale status. Forstået på den måde, Folketinget ligger lige 500 meter herhen. Jeg kan gå ind og banke på Helle Thorning eller finansministerens kontor, og vi kan sidde og have en samtale som to ligeværdige mennesker. Det synes jeg er fantastisk. Og det er også janteloven. Det er janteloven på en eller anden måde. Du skal ikke tro, du er bedre end det. Nej, og det kan jeg skide godt lide ved det. Det synes jeg er en rigtig god ting, fordi hvis jeg tager til Egypten og snakker med en minister, så kommer der sådan en, han er åbenbart højere på strå, han er åbenbart mere værd, end jeg er. Og der synes jeg godt, man kunne tage noget af den danske jantelov og komme ned i Mellemøsten. Du kunne godt tænke dig at bringe noget af jantelovet. 20-30% af det kunne være rigtig godt. Det var min sidste ord. Tak fordi I gad høre på. Misschien dat met mij de wet van Jante al een beetje naar Nederland geëxporteerd is. Want wanneer ik bij mijn favoriete jeugdspelletje in Tivoli voel dat ik zo fanatiek word dat ik dreig te winnen van mijn buurmeisje, houd ik me even in. Zo Deens ben ik dus. En volgens mij heeft Kierkegaard gelijk dat de ironie een tuchtmeester is. Slechts gevreesd door wie hem niet kent, maar bemind door wie hem kent. Ik ben gek op die dubbelheid in denken. Dat voortdurende bewustzijn van het tegendeel. En ik denk dat mijn keuze om filosoof te worden een keuze is geweest van de Deen in mij. Want ik hou echt van dit landje. Ik hou van Denemarken. En dat zeg ik zonder enige ironie. Voices in the street, footsteps on the concrete. Guess Thank you for watching this video. I hope you liked it. Watch another recommended series on our channel or check out another VPRO channel. And don't forget to subscribe to get updates on new series.